Saunasport er en oase, der ligger sådan lige midt i hjertet af Kastrup. Midt i en masse beboelsesejendom, der har de fundet en lille oase, et lille gårdmiljø, som der er blevet belagt med noget kunstgræs. Så har de bygget en sauna, noget cold plunge. Og så blev jeg involveret i denne her fede, funktionelle træningslade, hvor at der skulle kunne laves en masse fede holdtræninger. Hej, jeg hedder Laura. Jeg er bademesteren her i Saunasport. Grunden til, at jeg har startet Saunasport med min mand, det er faktisk fordi, at jeg selv har manglet det her koncept i København. Jeg har altid trænet helt vildt meget, og har altid elsket gus, og har altid prøvet sådan at lede efter steder, hvor jeg sådan kunne kombinere de her to ting, men har endt med at køre rundt i hele København, og har hurtigt brugt sådan 4-5 timer på at få det hele til at gå op i en højere enhed. Så da vi fandt det her område herude, så var jeg bare sådan, yes, det her koncept, det skal vi åbne, og det skal være nu. Da vi startede op med at skulle lave den her garage om til et gym, der stod vi faktisk lidt med håret i postkassen, fordi vi vidste ikke rigtig, hvor vi skulle starte og slutte. Men vi fik jo kontakt til fantastiske Christian fra Fitness & Gro, som har virkelig hjulpet os igennem den her proces. Han har tegnet og tilrettelagt og kommet med forslag i forhold til, hvilke udstyrspakker vi skulle have fat i. Overvejelserne bag indretning, det var det her med, vi har 96 kvadratmeter, vi har de vægge, vi har til rådighed, vi har alle de her ønsker, og hvordan skaber vi det sammen med al den gulvplads, vi har brug for, især hvis der skal være events op til 30 personer, så har vi virkelig brug for gulvplads. Det her lokale her, det var jo bare en stor faldefærdig garage, da vi startede. Selvom jeg egentlig godt kan se ting for mig, så var det stadigvæk en lille smule sådan svært at forestille sig, hvor at der skulle være racks, og hvor der skulle være maskiner og sådan nogle ting. Så da Christian sender mig nogle færdiglavede tegninger, hvor at man kan se, hvor maskinerne står, hvor racksene skal være, alt det her, der var det som om, okay, nu går det op for mig, at det rent faktisk kan blive et gym. Så jeg vil sige, at de her 3D-tegninger, vi fik tilsendt, var fuldstændig magiske, for at man ligesom kunne få troen tilbage på sit eget projekt. Jamen, vi har egentlig gjort det, at vi har fået alt som vidt muligt ud langs væggene, så rigget er væghængt, bygget op langs den ene væg. Vi har skimaskinerne op af væggen også. Vi har hængt bænkene op på væggen. Vi har hele storage-reolen herovre, reolvæggen, hvor alt tilbehør, så vi har gjort på mindst mulig plads, har vi fået det ud langs væggene. Og så har vi ligesom lavet en zone i midten, hvor vi ligesom har de 3x3 cardioenheder, der står. Jeg er sindssygt glad og stolt over, at vi har fået lavet det her gym i forlængelse af vores Saunagus-koncept. Fordi det her gym, ikke nok med at det giver sved på panden, så giver det altså også bare en kæmpe merværdi for vores gæster. Jamen, samarbejdet med Laura og Mick, det er super fedt. Det er jo to vildt energiske og impulsive mennesker, hvilket jeg synes er både sjovt og spændende at være en del af. Så jeg vil sige, at kommunikationen er hurtig. Der sker noget, når vi ses, men vi har meget hurtigt fundet hinanden. Det startede med meget flyvske tanker, øst og vest, og hvor skal vi hen? Men ret hurtigt fandt vi et fælles ståsted. Så jeg tror faktisk ikke, det krævede mere end 2, måske 3 indledende møder. Så havde vi indrettet det, tegnet det og fået styr på udstyret og sat i gang. Jeg kan fremhæve mange ting, jeg synes, der er fucking fedt her, men jeg synes faktisk, det jeg godt kunne tænke mig at fremhæve, det er stilen. Det oser så meget af at være sådan et råt, mørkt miljø. Alt er sort, alt er gennemført. Så jeg synes hele med lysindfaldet ind, synes jeg det gør sindssygt meget, fordi det netop ikke bliver for mørkt, på trods af at alt er mørkt. Jeg må bare sige, at efter vi har prøvet konceptet af her i realiteten, så har han bare ramt totalt plet. Så Christian, hjerte.